Den danske sprogkreds, der indstiftede Svane- og Ellingepriserne i 2020, fik i år uventet hjælp af selveste H.C. Andersen, der havde fået bevilget en friaften fra eksistens for at smutte hen på kulturstationen i Vanløse, hvor disse hæderspriser skulle overrækkes til forfatterpart Hans Willy Bautz og hans væsentlige yngre kollega Theodor William Larsen. God aften, og hjertelig velkommen til den danske sprogkreds prisfest, Svanen og Ellingen. Vi har sammensat en buffet, som er knyttet til H.C. Andersens liv og eventyr. Vi begynder her med en forret, som har det meget, meget smukke og meget poetiske navn, skidende æg. Når man ser på det, kan man måske godt forestille sig, hvordan... Og denne ret har ikke noget elegant fransk navn. Det er en dansk bunderet, som har været ganske populær. Og H.C. Andersen holdt meget af den. Og han skriver for eksempel i sin dagbog den 11. marts 1868, hvor han havde været hos familien Melchior, hos enkefru Ørsted, fik for første gang efter min opskrift, kolon, skidende æg, udråbstegn. Efter min opskrift, han har ligefrem selv udviklet en opskrift til denne ret. Så den synes vi, den måtte vi have, og den måtte vi have til forret. Herefter så får vi en ret, som måske er ganske aktuel til denne lejlighed, fordi det er nemlig hanekyllinger. Stegte hanekyllinger. Og måske husker I eventyret Klods Hans, hvor de kommer, og så kommer frierne ind, og Klods Hans to brødre, og der er en skrækkelig hede inde i det lokale. Det er der nemlig, ja. Og så kommer den ene frier efter den anden og siger, åh, puh, ja, hvis der er hanekyllinger. Og så kan de ikke finde ud af, hvad de skal sige, fordi hvordan kommer man videre fra det? Duer ikke væk. Duer ikke væk. Og sådan går det med den ene efter den anden, indtil Klods Hans kommer ridende på sin gedebuk. Og han får så også at vide, at de steger hanekyllinger. Og så tager han sin træsko af og tilbyder den som et stegefad. Og så kan han også bruge sålen til at dække sig. Og det synes prinsessen er så morsomt og så sjovt. Hun forelsker sig i ham, og så ender det med, at Klods Hans får prinsessen. Og i aften er det så os, der får de stegte hanekyllinger med gulerødder og små smørstegte kartofler med rosmarin. Dertil får vi en salat, og det er en fynsk sommersalat med fynske ævler. Ægte importeret fra Fyn. Det er ikke noget med Vanløse æbler her. Og med agurkesalat. Til dessert skal vi også have en af H.C. Andersens helt store favoritter, nemlig den gode danske øllebrød. Og han har spist den hele sit liv. Og den blev mere og mere populær hos den gamle digter. Og det skyldtes jo, at han havde voldsomme problemer med sine tænder. Der er en vidunderlig beskrivelse, hvor han er til et stort galaselskab hos nogle fine folk. Og han brokker sig over den ene lækre ret med fyldte vildsvin og alt mellem himmel og jord. Men han har svært ved at tygge det og spise det. Men øllebrød kunne han dog ikke bare få en gang øllebrød. Og derfor synes vi også, at vi skulle have øllebrød. Men kokkene har lavet en, de kalder den en øllebrødsdessert, så de har lavet en variant af den. Værsgo og tag for jer af de gode H.C. Andersen-inspirerede retter. Og velkommen. Og skål. Tak.
skål alle sammen. Hans Willi, han har skrevet om mor i mange bog, og Theodor har hjulpet ham med det moderne sprog, og Helle Dusse, da de er et vakker par, af saksen, vim og hylde med et højt og klart hurra. Om skænden må vi sige, det er originalt, at ringe tanker skovtårn ind, hvor nogen bliver grædt og Helle Dusse, da de kommer vildt omkring. Når ligene bliver fundet, og når helten sætter ind. En helling han må lære, hvordan man skriver godt. Udtænke mor og gerne sted, og måske et komplot. Og Helle Dusse, da en svane kan han blive. Hvis kræfterne han lægger i og bruger sin fantasi. Tusind tak. Så er vi jo kommet til det store øjeblik, hvor vi vil begynde at tale om den danske sprogkreds priser. For vi har hele to priser, ikke bare én pris. Vi har Svanen, og vi har Ellingen med inspiration fra H.C. Andersen. Og med inspiration fra både den tyske sprogforening for Rein Deutsche Sprache og den svenske språk, hvad hedder den, sprogforening, ja. De har begge to sådan en dobbelt pris. Men i de to lande, der er det så en positiv og en negativ pris. Og hver gang de holder sådan en fest, der dem, der får den negative pris, de kommer selvfølgelig aldrig. Fordi det er sådan en buepris, ikke? Altså, det går så ikke til en enkelt person, men for eksempel gav de den i Tyskland til en kirke, der i Lutheråret lavede alting på engelsk, ikke? Og det var jo lidt trist, når Luther nu netop har gjort så meget med at oversætte Bibelen til tysk og sådan, ikke? Men så, ja. Men vi med Svanen og Ellingen, så opfatter vi det sådan, at vi giver Svanepris til en fuldt udfoldet svane. Sidste år var det Anne-Marie Helger. Og så har vi en Ellingepris til en, som har mulighed for at udfolde sig som en svane. Denne her gang giver vi så Svaneprisen til Hans Willy Bautz og den 66 år yngre ja, Theodor William Larsen. Og dit, ja. Der er jo tale om et meget specielt makkerpar, for de to arbejder jo sammen. Og de arbejder så sammen med at skrive kriminalromaner. Og vi har bøgerne stående her, eller en. Den første er udkommet, og den anden er undervejs. Skelettet på slottet. Ja. Og det er en kriminalroman, som henvender sig til børn og unge fra 8 til 12 år på det lav. Ja. Og vi har prøvet at antyde stemningen lidt. Vil du raste lidt med vores skelet på siden af dig? Ja. De to skeletter, kan jeg sige, er sponsoreret af Lego i Frederiksberg Centeret. For jeg kom forbi, og så jeg deres Halloween-udstilling, så jeg de der to skeletter der i går, og sagde, ej, altså, sådan noget, det må vi da have. Og så gik jeg ind og spurgte, om jeg måtte tale med bestyreren der af forretningen, og så fortalte jeg historien om jer, og at bogen hed det der, og det kunne være så sjovt at have dem som udsmykning, og så grinede hun. Og så sagde hun, hvor mange vil du have? Og så tog jeg to, og jeg synes, det var rigtig sjovt. Nå, i det her makkerpar, det fungerer jo så på den måde, at Hans Willy har allerede skrevet rigtig, rigtig mange. Hvad var det nu, ja, du rettede mig, da jeg havde sagt det? Syv, ja. Jeg var kommet til at skrive seks, og det er syv voksen krimier. Ja. Og han arbejder jo så med at lave plottet og skrive, og så er Theodor så den kritiske. Og han kan så tillade sig at sige, det er kedeligt, det er gammeldags,
Det ord kender jeg ikke. Og det er jo klart, når man er 66 år ældre, så er hans vilje jo præget af et sprog og en måde at skrive på, som er fra en anden tid. Og hvis man skal tale til den her unge gruppe, så er det da meget godt, at du giver ham det glatte lag en gang imellem. Ikke? Men jeg forstår jo også, at samarbejdet er gået videre, så det ikke bare er det her ord, det synes jeg er dumt eller sådan noget, ikke? Men at I også arbejder sammen om selve handlingsgangen, og du foreslår en gang med, kunne man ikke lige gøre sådan eller det eller det eller sådan noget, sådan at det har udvidet sig ganske, ganske meget. Og det synes vi jo er en meget spændende situation. Så har vi også kigget lidt nærmere på det sprog, som der så kommer ud af det, ikke? Og denne her skelette på slottet, den er jo så 159 sider lang, og den er illustreret. Og det er en Birgitta Christina Ingmarsdatter Karlberg, der har lavet den, ikke? Som arbejder i en boghandel i, var det Næstved eller Haslev? Faxe. Faxe, deromkring, ja. Og illustrationerne er meget gode og meget klare. Der er jo forskel på, hvordan man bruger illustrationer i fiktive bøger. Og når det er voksenbøger, hvis det sådan skal være lidt avanceret, så taler man om, at illustrationerne skal give en ekstra dimension til teksten. Men det gør de her ikke i så høj grad. De virker mere forklarende. Sådan at man mange gange får en hjælp til at forstå et forhold eller et begreb gennem illustrationerne, så de forholder sig faktisk ret tæt til teksten. Og det kan jo være vældig udmærket, når man måske ikke er så trænet i at læse endnu. Når vi så ser på brugen af syntaks, altså sætningsopbygningen, så er det jo også sket at se, at I har et stiltræk, som man måske ikke har i så høj grad i voksen skønlitteratur, men har i talesprog og også i børnelitteratur. Og der bruger man ofte noget, som man kalder genoptagere. Altså i stedet for at sige, Hans Willy bor i Haslev, så kan man sige, Hans Willy han bor i Haslev. Ikke? På mandag, der skal jeg i skole. Ikke? Og I bruger det her træk ganske meget. Hold da helt op, hvor var det fedt, at da vi var i den anden dimension, så læste Frederik nøjagtigt det samme i et dokument fra den gamle kiste. Da vi var i den anden dimension, så læste vi. Frederik, han er en frisk fyr. På lørdag, så skal vi. Så bruger jeg også sådan et spring i tid. Og da hans morbror døde, overtog han sølvsmedien. Og ikke alene det. Han blev også kongelig hofleverandør. Det vil sige, sådan hed det ikke dengang Jeppe levede. For en af de første, der kunne kalde sig sådan, var Carlsberg, der brygger øl. Og så skifter man fra datiden, fordi det skulle jo egentlig også være, der bryggede øl. Ikke? Men der er sådan en friere holdning, hvor man så glider over i noget nutidigt, og så glider man tilbage igen. Hvad der også passer med, I har det her med en tidsrejse og en anden tidsdimension, så man skal sådan lige holde lidt fast for hvad der er. Så er der ordforrådet. Det er meget godt, og ordene er ret korte. Og hvis man bruger sammensatte ord, så er det som regel ret gennemskuelige. Altså, det er ikke så svært at forstå sølvsmed, handelsmand. Så er der kun nogle enkelte nogen, så noget som en smaragd ring og indemuring. Ikke? Men der har vi så heldigvis en tegning, der viser, hvordan man kan blive buret inde. Muret inde, ja. Der er kun 18% af ordene, der er på 7 bogstaver eller derover. Og det taler meget vigtigt, for hvis man gerne vil sælge bogen til biblioteker, så har de nemlig noget, der kaldes liks, ikke sandt?
Og liks, det er sådan en værdi, hvor man regner gennemsnitlig sætningslængde, og dertil lægger man procenten af lange ord. Det er egentlig det glade vanvid. Hvis man har læst matematik, ikke, så kan man ikke lægge procenter sammen med gennemsnitstal, vel? Altså, det er der til at få ondt i maven af. Men det der er en svensker, der hedder Bjørnsson, der har fundet på, og det, altså, hvis I kigger på børnebøger på bibliotekerne, så står der næsten altid en liksværdi. Så har I selv beregnet liksen på den her? Men det har jeg. Ja. Den er 31. Okay. Og 31, den er karakteriseret ved at være let, og den passer udmærket for den aldersgruppe, ikke? 31, sådan noget som politikken er cirka 40, ikke? Og når man kommer op i sådan noget komplicerede kronikker eller sådan noget, så kommer man op i 50 og sådan noget. Så det passer faktisk rigtig udmærket. Det kan I skrive deres liks bagved. Selvom du er her meget ung, så er det egentlig mit indtryk, at sproget i meget højere grad blandt de helt unge er præget af engelske ord. Ja. Ja, ikke? Men der er engelske ord altså ret markant fraværende i jeres bog. Ja. Er det dig, der lurer dem ud, eller er det... Nej, det er det ikke. Altså, det er den måde, jeg skriver på, ja. Og jeg vil meget gerne have, at der ikke er alt for mange anglicismer i. Ja. Det er der så heller ikke, vel? Men for eksempel så siger I sodavand, ikke? Ja. Men hvem drikker sodavand i dag? Drikker folk ikke cola eller Sprite eller sådan noget af den slags? Man går heller ikke i kiosken med. Man går i 7-Eleven eller hvad de hedder, ikke? Det er ret markant. Og det morsomme er, at den eneste, der bruger engelske ord, i hvert fald det afsnit, jeg har analyseret, det er hende, der spiller moren, ikke? Hun siger okay og sådan noget, ikke? Mens børnene faktisk ikke gør det. Men det er meget sjovt at læse den bog. Det kan godt anbefales at sætte sig ned og kigge på sådan noget. Det er sjovt at se på det med sproglige briller også. Og vi synes, at det er så godt og spændende et samarbejde. Så vi håber, at det kan udvikles. Og derfor vil vi give Ællingeprisen til dig, fordi du har talent, mener vi, til at udvikle dig. Og Svaneprisen til den... kendte og ældre. Ja, ældre, det er jo ret sjovt, at ældre, det er bedre at sige end gammel, selvom det egentlig er komparativt. Må jeg få ællingen? Eller? Og det er nu så heldigt, at vi har fået H.C. Andersen til at stå op af sin grav. Ja. Vi sagde, at han måtte komme og hjælpe os med at dele de her priser ud. Og så fandt han sin høje hat frem, og derfor er han her. Så, her er så diplomet, Ællingprisen, der er indstiftet af den danske sprogkreds i 2020, overrækkes hermed til en person, der arbejder med det danske sprog på en måde, der lover godt for fremtiden. Theodor William Larsen tildeles Ællingeprisen 2023 for at indgå i et samarbejde med en ældre forfatter og præge hans sprog, så det tilnærmes dagens helt unge menneskers sprog og begrebsverden. Tillykke. Og så har Karen samlet en lille, hvad er det du kommer med her? Godtepose. Kan du række mig det der diplom for Svane? Svaneprisen, der er indstiftet af den danske sprogkreds i 2020, overrækkes hvert år til en person, der har gjort en forbilledlig indsats for det danske sprog i tale, på skrift eller inden for formidling. Hans Willy Bautz tildeles Svaneprisen i 2023 for sit stilsikre forfatterskab og for at tage en ung forfatterspire under sine vinger og føre ham ind i litteraturens sproglige univers. Tillykke, Hans Willy. Tusind tak. Tusind tak. Også på Theodors vejen. Og til dig har vi også en lille... Ja, vi giver dig en kurv. Som man i hvert fald slet ikke må sige på tysk, er en korbgeben, ja. Det giver man det, når man giver afslag på det frieri, ikke? Nej.
holdet deroppe. Men den her kurv er en noget anden karakter, ja.